Unique gør det let. Sådan renser du din træterrasse og giver den olie. Inden du giver din træterrasse olie, er det vigtigt, at den bliver gjort ren, så olien kan trænge ned i træet. Derfor er det vigtigt, at du fjerner begroninger og alger. Mærk efter, om træet er råddent ved at stikke med en spartel eller skarp kniv. Er træet blødt og går spidsen længere end 4-5 mm ind, er det tegn på, at træet kan være råddent. Råddent træ skal udskiftes med nyt træ. Gør terrassen våd. Kom terrasserens på hele terrassen med en stor pensel eller en kost og lad det virke i 10-15 minutter. Behandlingen må ikke tørre, så sørg for at holde overfladen fugtig, ellers virker terrasserensen ikke optimalt. Afrens eventuelt i fugtigt vejr. Det er en god idé at lave en lille prøve, så du kan se, hvordan dit træ påvirkes af afrensningen. Hvis din terrasse er meget stor, kan det betale sig at bruge en polermaskine, som vist her. Vask nu meget grundigt med stiv børste og rindende vand, indtil overfladen er helt ren, og alt sæbegrød er væk. Når terrassen er helt tør, kan du give den olie. Brug en fugtmåler. Fugtindholdet i træet må maks være 18%. Er olien farvet, er det en god idé at røre i den, så farvepigmenterne ikke lægger sig på bunden af spanden. Påfør olien i et tyndt lag 2-3 brædder ad gangen, så du hele tiden maler vådt i vådt og derved undgår overlapning og nuanceforskel. Sørg for at arbejde olien godt ind i træet, så den hæfter godt. Det forlænger holdbarheden. Husk også at komme godt ned imellem brædderne. Hvis der ligger blank olie på overfladen, skal dette tørres væk med en fnugfri klud. Ellers kan olien danne laklag, og det kan give afskalninger.